Hej og velkommen til Outfit of the Day. Jeg har fødselsdag i dag, så det er mit fødselsdagstøj. Vi kan starte med, hvad smykker jeg har. Jeg har 2 ringe på fra den er fra H&M, den er fra Big Buck. Den fra Big Buck har kostet 79 kroner, og den har jeg faktisk brugt ret meget i mine videoer. Og den der har jeg, og den har kostet 29,95. Den har jeg også brugt rigtig meget i mine videoer. Og så har jeg en vi starter med den her. Jeg har en sådan en hættetrøje på. Se, der er en hætte heromme. Det er en hættetrøje, jeg er på, og jeg ved ikke rigtig, hvad den har kostet, fordi at den har fået i fødselsdagsgave, men ikke den her fødselsdag, som jeg holder i nu. Og så har jeg en skjorte på. En skjorte, som I kan se, hvor der knapper hele vejen ned. Og den har jeg nede i mine bukser, eller shorts. Ja. Og den er fra Veomoda, som har kostet 130 kroner. Og som I kan se, den er topløs. Og så er der sådan noget blonde noget her, som I kan se, sådan noget blonde. Ja, sådan noget blonde mønster med blomster. Ja, og så har jeg et par shorts på. Jeg har et par shorts på fra H&M. De har kostet 179 kroner, og de er bare sådan nogle normale sorte nogle. Og så har jeg et par nylonstrømper på fra også H&M. Og ja, og så har jeg et par sokker på. Jeg ved ikke, om I kan se det, fordi de er sorte. Jo, okay. Vent lige. Jeg har et par sokker på her fra H&M, som jeg har fået 2 par med. Et par hvide og de her. Og det er gode sokker. Eller strømper. Og det er knæstrømper. Og så, ja, de har kostet 100 kroner. Ja. Det var så alt, hvad jeg havde til jer i dag. Håber I nød den her video. Nej, jeg har også glattet mit hår. Så I kan se, ja. Jeg håber I nød den her video. Jeg har tommel op, kommenter og abonner. Som vi siger, tommel op, abonner, kommenter. Og hvis nu I har nogle spørgsmål, så skriver I bare ned i beskrivelsesboksen. Ja. Og så vil jeg have mit ansigt. Undskyld, jeg lige glemte det. Men hvad make-up jeg har på? Jeg har den her. Skal vi se, om jeg finde. Det er kun den, jeg viser jer, jeg er på. Jeg har... Skal vi se, om jeg kan finde den altså. Jeg har den her Eos læbpomade på, og den ser lyserød på kameraet, men det er sådan røde, som smager af mango. Ja, den har jeg på, og så har jeg mascara på, som I kan se, og så har jeg lidt puder, men så ellers ikke. I må have en rigtig god weekend, og jeg håber I nød den her video. Hej hej!